alt, hvad man tænker, det kan komme ud igennem musik. Og så er der faktisk ikke rigtig nogen, der behøver at vide, hvad det egentlig handler om, fordi det er jo bare toner. Men for en selv, så betyder det rigtig meget. Og det er sådan en rigtig stor frihed, og så gør det mig bare mega glad. Tag den en gang til. Yes. Bare husk at trække vejret. Ja, helt igennem. Yes. Prøv lige at spille A'et. Ja. Prøv at tage triolen. Nelly. Det, jeg forelskede mig i, det var jo, at man kunne få sådan et instrument i hånden, som der jo egentlig ikke ser ud af meget. Men så med den rette teknik kunne man jo lære at spille alle mulige... Altså så åbner der sig en helt ny verden af toner og musik og lyd og alt muligt, man kan sætte sammen. Og det bliver jo helt magisk, og det er jo, hvad man gør det til. Så var jeg heldig at have nogle musiklærere, der var rigtig gode til at gribe alle toner og gøre det hele til sådan et magisk sted. Prøv lige. Ja. Og så tonerne an. Du. Fra igen. Jeg var egentlig stoppet med at spille musik, men så efter noget tid, så begyndte jeg at savne lidt friheden ved at spille musik, at man kan udtrykke sig på alle sine egne måder og værdier, man har. Ligesom alt, hvad man tænker, det kan komme ud igennem musik. Og så er der faktisk ikke rigtig nogen, der behøver at vide, hvad det egentlig handler om, fordi det er jo bare toner. Men for en selv, så betyder det rigtig meget. Og det er sådan en rigtig stor frihed, og så gør det mig bare mega glad. Så jeg besluttede mig for at ringe min gamle musiklærer Sarah op og sige, hej, jeg trænger til at komme i gang med at spille igen. Og så var hun mega god til lige at sige, det gør vi bare. Den tager vi lige igen. Det nemmeste ved at spille musik, det er jo, at man bare spiller. Altså, det er, at man bare... Så går man bare i gang, og så sidder man der, og så, ja, så lyder det lidt sjovt, og så øver man sig lidt. Og sådan. Men desværre, det kan jo også være det her med at have mod til at spille forkert, og til at have mod til at ture og kaste sig ud i noget nyt. Og ture lige sådan og prøve at se, kan man ikke lige ramme tonen lidt højere op, og sådan det... Det kan jo være virkelig svært at lære, hvordan man skal. 1, 2. Ja, det var da godt. Ja, det gik faktisk nok godt. Så jeg kan kigge bedre, end du lige plejer. Men så er det lige ikke så svært igen, fordi man, altså, det er jo bare musik. Man spiller, man er glad, og man hygger sig. Altså, når man så endelig rammer den rigtige tone, det er jo bare sådan en rigtig glædefølelse. Man bliver bare helt glad og stolt af sig selv. Og bare sådan en woohoo-følelse. Jeg ved ikke, hvordan man ellers kan sige det. Altså, det er bare sådan en fed følelse.